God aften YouTube. Her ser vi to unge, smukke manderøv. Det ser godt ud. Ej, det er lidt for ulækkert. Ingen ansigter. Ingen ansigter. Hvad sker der herovre? Kommer der nogen? Okay, ingen ansigter. Er der så der ingen ansigter? Ja, jeg filmer kun din nederdel. Eller ikke nederdel. Jeg går Så kan det være kun til kæft med den så højere. Filmer jeg. Det skal mindst bare 5 minutter, den her film. Fordi, så det var godt. Filmen er vi nu. Ja, okay, det er godt. Husk at subscribe og like videoen. Det er vigtigt. Sådan.